Hej og velkommen til TV2-nyhederne. Inden vi starter med de verdensomspændende nyheder, tager vi lige en kort oversigt med Christian Johansen. Ja, og som vi kan se herovre, så kommer der til at falde en masse regn over hele Danmark i dag. Men hvis vi er heldige, kommer vi til at se et streg fra solen. Man skal især passe på den vestlige del af Jylland, der kan falde en masse regn. Og som vi kan se herovre, så kommer temperaturen i dag på at ligge mellem 2 og 3 grader. Og resten af ugen kommer den til at ligge omkring frysepunktet. Det var alt for vejrudsigten i dag. Tilbage til Markus Grønmeier. Tak for en kort vejrudsigt, Christian. Og nu til de verdensomspændende nyheder. Der blev i går sprunget en stor bombe i Syrien. Der menes at være 20 dræbt, men dødstallet er fortsat stigende. Vi er nu live igennem til Kevin Thompson, som nu befinder sig i Syrien, der hvor bomben blev sprunget. Ja, det var inde bag murene her, at bomben den sprang i går. Jeg står her sammen med en af dem, der var til stede inde i huset, da det var, at det skete. Hvordan havde du det, da du fandt ud af, at bomben var sprunget? Jeg var meget bange. Jeg skyndte mig hjem, da jeg hørte det. Kender du nogen, der var til stede? Ja, mine børn og min mand. Er der sket noget med dem? Min mand er blevet kørt på hospitalet, men mine børn er okay. Okay, det var alt. Nu tilbage til studiet til Markus Grønmeier med de resterende nyheder. Tak til vores reporter i Syrien og til Fatih Abdullah Mohammed Ali, som gad at blive interviewet. Oliepriserne stiger igen, og rådhustorven er væltet. Alt det kan I høre mere om i aftennyhederne. Mit navn er Markus Grønmeier. Vi ses kl. 20.